Nick Coruglio og lave noget kaffe. Jeg har lige set et indslag i tv. Nu må bøsser kraft, dem også blive gift. Nå, okay. Det er fandme for klamt. Det er helt unaturligt. Det ved ikke, det må man da selv vælge. Jamen, det er sgu da forkert på så mange måder. Forkert? For helvede, knægt. To mænd kan jo ikke få børn. Altså, man kan vel adoptere. Du lyder fandme som en af dem. Som der står i Bibelen. Du må ikke have sex med en mand på den samme måde, som du har med kvinde. Altså, så du boller mor i r***. Det er kraftedeme for klamt. Hej skat. Hej. Kan vi ikke mødes? Jo, det kan vi da godt. Bare det samme sted som altid. Ja, husk dørbusser. Ja, det skal jeg nok den her gang. Men vi skal altså også lige snakke. Ja, selvfølgelig. Vi ses bare. Ja, okay. Hvad sker der lige med far? Det er bare far, altså. Han har så meget mod bøsser. Jeg kan slet ikke holde ud, når han snakker om det. Okay, men så fuck ham. Skal ikke bare sige det til ham, og så bare komme videre? Okay, så fuck ham, altså. Vi skal bare nyde den her dag her, så glemmer vi ham bare. Altså, det er bare os to. Det er det, der gælder. Hvad? Skal vi lige gå ned og mærke vandet? Ja, det synes jeg. Kom. Det går nok koldt. Skal vi have bil, eller hvad? Jo, lad os lige klare os. Ja, lad os. Skal vi til hjem til mig og spise aftensmad? Ja. Skal vi ikke have pølser? Jo, det synes jeg. Jo, gør det. How deep is your love? Yeah.
Du kan bare sætte dig ind, så gør jeg maden klar. Okay. Sådan. Det ser godt nok godt ud. Jeg ved det, det er fandme længere. Skal du have en pølse? Ja. Det var godt nok en stor bid. Ja. Nu skal du fandme få din værbandit. Hov, vent. Er din far lige hjemme? Nej, han kommer først hjem i morgen. Jeg er faktisk slet ikke særlig sulten. Jeg kan også komme på andre ting, vi kan lave. Hey, hvad sker der her? Ikke noget. Hvad tror du? Vi laver altså ikke noget. Jo, vi gør. Jonathan, jeg troede, vi havde snakket om det her. Vi er kærester. Er det rigtigt, det her? Vi elsker hinanden. Lad ham selv svare. Elsker du ham? Ja, jeg elsker ham fandme. Walking home and talking low.